I denne film skal vi tilberede ketogen diætmåltid, og den ret, vi vil vise nu, er blåbærmuffins. Opskriften giver en servering. Næringsindholdet varierer lidt afhængig af den ratio, du vælger. I filmen vil vi følge opskriften på forholdet 3:1. Spørg din diætist, hvad du har brug for, og husk altid at veje alle ingredienserne omhyggeligt. Start med at indstille ovnen på 170 grader. Bland ketokal, hvedemel, bagepulver og finmættede mandler i en skål. Afvej alle ingredienserne en ad gangen, som de tilsættes. Tilsæt resten af ingredienserne: smør, pisket æg, mælk, blåbær og sødemel og bland grundigt. Hæld blandingen i en silikoneform og brug en spatel for at få alt indholdet ud af skålen. Bages i 20-25 minutter indtil fint gyldne. Sæt muffinsene til afkøling i et stykke tid, før du spiser dem, og det vil få en fastere konsistens. Her får du alle ingredienserne til en servering i ratio 3:1. 16 gram blåbær, 1 gram hvedemel, 12 gram finmælede mandler, 20 gram ketokalpulver, 10 gram sødmælk, 30 gram smør, 18 gram pisket æg, 1 gram bagepulver, et par dråber sødemiddel. Næringsindholdet af opskriften på ratio 3:1 giver 479 kalorier, 46,5 gram fedt, 6,6 gram kulhydrat, 8,9 gram protein. Godt at vide. Forberedelse 20 minutter, tilberedelse 20-25 minutter, velegnet til frysning.